lykkes, Ivan. Vi skal nok få ram på den. Hvordan ram på, Boris? Du ved da ikke. Lige præcis, hvad jeg vil. Boris, jeg kan ikke lide det. Det kan jeg ikke. Hører vi al den ballade og alle de penge? Hvad? Gør vi det? Lad dig nu. Det er alt den snak om penge, Boris. Den gør mig nervøs. Den gør. Simon, kan du overhovedet tåle penge? Ja, bare der ikke er for mange af dem. Bare rolig, Ivan. Vi behøver da ikke at dele lige over, hvis det er bedst for din sundhed. Hold så op med det nyseri! Det var ikke mig, Boris. Så der er en af os to, der hele tiden nyser, ikke? Jo, Boris. Og det er ikke mig, vel? Nej, Boris. Nej. Så må det være dig, ikke? Så er vi her, Ivan. Vi skal nok få ram på den, Ivan. Hvordan ram på, Boris? Det skal jeg nok forklare dig. Hvordan det? Ja, det bliver nok svært, men jeg kan jo prøve. Undskyld, jeg siger det. Siger hvad? Det er genialt. Ja, det er smart. Hvad er det? Det er en giraf. På hjul? Det er en kran. Bravo, Ivan. Du kan jo godt, når du selv vil. Hør nu her. Nu går vi to sammen hen til banken. Du tager tid på sekunder på, hvor lang tid det tager på tværs over gaden. Stille og roligt. Ind i nummer 75, op på 3. sal. Imens går jeg ind og kigger mig lidt omkring i banken. Er det nu, du vil ramme på dem så? Ivan, vi planlægger. Yes. Ligesom i Varde Sparkasse. Kæft! Tværs over gaden. Nu ind i nummer 75. Op med det væk. Så ja, og så sætter du afsted med dig. Ja. 1, 2, 3, 5, 7. Hej, Krumme. Har du været ude og køre med dine billiardvenner? Nej. Det er 2 bankrøvere. Hallo? Ja, det er Ivan her. Det var nok noget smart tøj, du har skaffet dig, var det, Ivan? Synes du, Boris? Du har ikke også en sirene, du kan sætte på hovedet, når du går ind i banken? Jeg kunne måske prøve at... Se, så kom afsted! Ses vi. Nej. Sådan var det jo heller ikke ment. Det er vel ikke det eneste minus, jeg har, ja. Nej, der er unægteligt stykker. Skulle nu se at forlade de der lånepenge. Ja. Lad os nu se på det, Kronborg. Der er jo visse måder at udskyde de likvide krav på. Og så er der jo også en betydelig skattefordel. Vi kunne lave et pantebrev med sikkerhed i ejendommen. Det kræver en omprioritering og en debitorklausul. Kom nu, Ilse! Kom! Op! Ja. Jeg bliver svimmel, Boris. Sluder! Du skal bare nyde udsigten til rigdom og lykke. Og så skal vi naturligvis have ryddet op i det hele. Væk med al klatgæld. Og det hele bliver samlet her af Kronborg. Og så ikke noget med at købe på konto. Er det forstået? Så. Nu skal de ikke tro, at jeg finder mig i hvad som helst. Bare fordi jeg rent midlertidigt mangler lidt penge. Rent midlertidigt. På 16 år, herr Kronborg. Dette er et bankrøveri. Jamen, herr Kronborg, dog. Jamen, det var ikke mig. Et bankrøveri. Ja, det er mig, der taler. Nå. I øjeblikket sigter vi lige på den, herr fuldmægtig. Der sidder
og taler med tyksak. Tyks, så må I være fri. Så stikker vi poterne i vejret. Idiot. Hvorfor holder jeg stille og roligt? Jeg har en bombe i rygsækken, Som jeg kan udløse, hvis ikke alle gør, hvad jeg siger. Og det er fuldmægtigt. lukker alle ind på toilettet. Og hold nallerne fra alarmen. Det var godt sagt, Boris. Ligger du så alene? Jo, det er nemlig. Vi kan da ikke være alle sammen. Så skal vi have tømt alle skufferne for kontanter. Selvfølgelig. Anne, Er det nu gået lidt stærkt? det skal være der her. Rygsækse, det er 50 kroner og 100 kroner. Så er der... Her, der har vi 500 kroner og 1000 kroner. Der er... Det var så den skuffe, så kigger vi lige i den øverste. Nå, gud, er der flere? Det må det jo. Det skal være. Og så er bankfuldmægtig. Går de over gaden, og ind i nummer 75, og op med elevatoren til 3. sal. Kom ind, kør os op, Ivan. Stop. Goddag. Goddag. Værsgo. Ned i sækken med dem, Ida. Og de er fuldmægtige. Forholder dem fuldstændig roligt, til vi er væk. Helt væk. Fuldstændig. Pas på, den der er ikke lukket. Farvel. Okay, ned i sækken. Kom så. Så skal vi ned i, Ivan. Ja. Kom så. Stop! Stop! Satans også. Hvad nu, Boris? Sving over til banelinjen. Hold fast, Ivan. Boris, jeg har altså ikke fået mit klippekort med. Kæft, Ivan. Hvem vinker du til, Boris? Jeg sagde kæft. Boris? Skulle vi ikke hellere tage en taxa nu, når vi har fået alle de penge? Kan du blive ved? Ja, hvis du synes, Boris. Boris, der er mange penge. Mange flere, end jeg kan tåle. Jeg kan ikke tåle dig, Ivan. Og hvad nu, hvis der kommer nogen? Ved du hvad? Det bliver værst for dem selv. Du mener da ikke, at du vil... Ivan, huset er til salg. Jamen, hvad nu, hvis der kommer nogen og vil se på det? Se dig omkring. Hvem fanden vil finde på at købe sådan et hus? Hvis vi fik en klat maling. Hold kæft, Ivan. Hvad nu, Boris? Jeg går derop. Du mener ikke, at du vil... Jo, jeg vil. Hvis det bliver nødvendigt, Ivan.
Goddag, vi er familien Kronborg. Hvad vil de? Vi havde en aftale klokken 1. Ja, var det ikke fordi, vi havde været herude forleden dag, så var vi kommet for sent. Men nu er vi her alle sammen, og vi glæder os meget til at se huset. Hvis de altså har tid til at vise os det. Naturligvis. Kom indenfor. Tak. Men kom nu, vi skal ind og se her. Det også sagt, så er det et rigtigt møghus. Og her har vi så badeværelset. Ja, det er så koldt, så de har måttet sætte et komfur derind. Hvis jeg var dem, ville jeg se mig om efter en dum lille bungalow. Vandløs. Mor, det er en af bankrøverne. Jeg har selv set dem. Det er fyret. Det er en ombygget kedel fra en storbæltsfærge. Kan eksplodere når som helst. Goddag. Ja, undskyld, jeg kommer for sent, men politiet har spærret området. Op med nallerne! Det er bankrøverne. Bankrøver? Far, du går altså ikke derned. Det er farligt. Ivan! Igen kendt! Gælder det også mig? Gud fader bevares! Kom nu! Afsted! Ud! Kom nu, Ivan. Ja. Tak, Boris. Hvad fanden er det, du laver, Ivan? Jeg må være røget i en fælde, Boris. Ja tak, det kan jeg næsten regne ud. Du spurgte jo selv. Hugger dig! Kom nu. Hej, min skat. Jeg er hjemme igen om 3 uger, ikke? Hej. Farvel, pus. Pas godt på mor, ikke? Farvel, far. Nu kører vi, Boris. Det siger du ikke, Ivan. Tror du, vi skal langt væk, Boris? Vi stiger ind, og bilen holder. Vil du ikke have et stykke ost, Boris? Klap i, Ivan. Jeg tænker. Det lyder svært, Boris. Ræk mig lige tasken med pengene. Du, Boris, nu må du ikke blive sur, vel? Men den taske der, Giv mig den, Ivan. den står over i det hus med det uhyggelige fyr, Boris. Det lyder da underligt. Tror du ikke, der er nogen, der er blevet syge? Vi er i Tyrkiet, Ivan. Skulle vi ikke hellere tage blive her? Nej, Ivan. Vi skal hjem. Nå. Du, Boris, hvad skal vi bruge alle de der penge til nede i rygsækken i det der hus? Vi skal leve livet, du. Og rejse hele verden rundt. Ligesom nu, Boris, så tror jeg hellere, jeg vil være fri for alt det rejseri. Jeg tror ikke så godt, jeg kan lide at sejle, Boris. Kæft, Ivan. Det er sundt med afvær. Jamen, det er ikke særlig godt at vaske op i. Hvorfor er vi også de eneste passagerer, som skal vaske op? Pap, pas dit arbejde, så kaptajnen ikke blive sur. Jeg tror altså ikke, jeg kan lide at sejle, Boris. Jeg synes, det går så meget op og ned. Det er ligesom livet, Ivan. Til venstre, Ivan. Ja. Til højre, Ivan. Jamen, det er så svært, når du sidder omvendt. Hvis der er nogen her, der sidder omvendt, så er det dig, Ivan. Du siger... Stop! Kom nu. Lad mig... Slip! Skidt. Goddag. Idiot! Kom nu!
lugte millionerne, Ivan. Så skal vi bare vente. Det er også det, vi er bedst til, ikke? Nu er I ikke ked af at være alene hjemme, vel? Nej, det gør ikke noget, vel, Grunk? Vi er hjemme ved lige siden. Hej, hej. Den er 6:30. Vi har masser af tid. I vagthaverne. Jeg har fundet 1 million i kælderen i en gammel taske. Det var altså en, der hedder Carlo Albertsen, der fandt den. Og så var der også nogle 20, der forsøgte at sælge vores hus. Nej. Men de stak af. Vi er bange for, at de kommer igen. Politiet var her også. Og den ene var ved at skyde min far. De smadrer farlige. Nå. Og jeg var også ude og købe deres bil. Der gemte dem under et tæppe. Det lyder da spændende, hva'? Det er altså rigtigt. Hvad hedder du? Krumme. Og hvem er så denne Carlo Albertsen? Det er en hund, jeg kender. Den har været til middag for medisterpølse. Ja vel, og denne her Carlo har det altså med at finde millioner efter at have spist medisterpølse. Det var i hvert fald ham, der fandt tasken. Fordi fyret, det var ved at eksplodere. Ved du hvad, jeg tror altså, du ser for meget video, lille ven. Hvor ringer du fra? Hjemmefra. Efter ham, Ivan. Nu! Så, nu synes jeg, vi to skulle hente tasken. Hvad skal vi hernede? Jeg kan ikke lide at være hernede. Op med at stå! Slip mig! Jeg får snart et anfald. Så bliver jeg ret desperat. Jeg bliver hysterisk. Din grimme kar! Få mig ned! Få mig ned! Min far, han kommer og banker dig. Du kan ikke se ud af øjnene. Jeg skal give dig skær. Tom, han kan også godt komme her. Han er stærkere, end han ser ud til. Gå ud af mit hus! Boris, heroppe er. Du er virkelig professionel. Synes du, Boris? Nej, det vil Gud, jeg ikke gør. Du lød også underligt, da du sagde det, synes jeg. Skal vi se at komme afsted? Ja, det er nok bedst, når du siger det, Boris. Hvor skal vi hen? Væk! Hvor væk? Vi snupper skodagen, kører ned til havn og organiserer en båd. Skulle vi ikke have noget musik, Boris? Hvad fanden er det? Det er et barn, Boris. Hvad laver han her? Han smider penge ud af vinduet. Ud og samle op. Ivan, skynd dig! Vi har jo så mange, Boris. Jeg tror, der er en hund. Så samle den op, Ivan. Det er sådan rigtig en med tænder og det hele. Hold fast, Ivan. Nu går det ned ad bakke. Det kan også være en stor hund, der hedder Carlo, som følger efter bilen. En grøn Skoda for fuld af en hund, det er sgu godt ud på. Der er skodagen. Og hunden efter det. Hallo, kom ind. Jeg tager en lille dreng som gidsel. Jeg gentager gidsel. God idé. Ivan, snup ham. Men vi har ikke nogen mor til ham, Boris. Jeg sagde snup ham. Han sidder fast.
Det er godt, Carlo. Bliv her og pas på Grunk. Kom nu, skal vi ikke hellere overgive os? Vi er forbrydere, Ivan. Hvad sker der, Krumme? Det kan jeg fortælle dig, når vi kommer hjem. Men det der, det er bankrøverne. Det er ham, der nyser hele tiden. Og ham der, det er ham med ringen. Og derude, der sejler pengene. Det er min søn.